Jeg hedder Kasper Møller Christensen. Jeg er kysttekniker her i Kystdirektoratet, så mit arbejde består meget af de faglige ting inden for kystbeskyttelse, inden for kystdynamik, altså hvordan kysten udvikler sig. Jeg har studeret i København, og har nu også boet i Oslo i Norge i nogle år. Og det at komme hertil har ikke været svært for mig. Jeg har haft let ved at komme ud og egentlig også komme tættere på den natur og den virkelighed, som jeg arbejder med, og som jeg også kan lide. Nu har jeg ofte i tidligere sammenhæng siddet og arbejdet meget lokalt, så her at kunne komme med og få et større billede af hele Danmark faktisk, det har været en rigtig god oplevelse. Vi holder et højt fagligt niveau, og vi har også tæt samarbejde med både uddannelsesinstitutioner i, det kan være Aalborg, det kan være DTU, og også i udlandet med tyske universiteter og hollandske inden for kystbeskyttelse. Jeg selv er civilingeniør, og vi har mange geologer, vi har mange geografer, så vi er en god blanding af naturvidenskabeligt uddannede inden for kystteknikere. Og så har vi selvfølgelig en masse dygtige medarbejdere også i sagsbehandling og andre områder af vores myndigheder og jurister. Den længde, så den her. Jamen, jeg tror, der er mange, der bliver overrasket over, hvor forskellige artet også egentlig, hvor unge mange af os er, men vi har en god blanding af både erfarne og unge medarbejdere, og derfor giver det også et godt ståsted, når vi kommer, og der er så mange andre unge, så det har været rigtig positivt.